Sebastian Hausen, hvordan var det at anden kamp i streg for dit vedkommende at starte ind? Hvordan var det at slutte af med en sejr igen i dag? Det var en fantastisk følelse. Det er dejligt lige at have fået lidt mere erfaring og sådan lære, at også selvom vi måske var sikret på at være i Superliga næste sæson, at vi så bare ikke tager for lidt på det og bare holder hovedet højt og spiller vores spil og tager en kamp ad gangen. Hvordan har det været, at du nævner det selv, det her med, at vi var egentlig sikret, og vi er sikret som gruppevenner også? Hvordan har det været at skulle ind som ung spiller og så skulle spille de her kampe? Det har været, altså jeg har taget det som om, at det var en ganske almindelig kamp, hvor der alt var på spil, fordi det er 3 point, det er 3 point, så er det ligegyldigt, om man er sikret eller man ikke er. Det er følelsen bare ved at vinde en fodboldkamp. Hvordan har det været de her to atmosfære? Det var både i Vejle var det jo en vild kamp, det ved vi alle sammen, og så i dag var der også godt pakket på lægterne. Hvordan har det været at spille de her kampe? Det er trods alt noget andet at spille U19-liga. Ja, det har du fuldstændig ret i. Det er selvfølgelig utroligt fedt, at der er så mange fans. Både nede i Vejle var der en helt hvid mur nede bag målet, og her det er fantastisk at spille foran Aarhus. Og i dag der leverede du også en rigtig, rigtig god indsats set udefra i hvert fald. Jeg ved ikke, om du er enig i det, men hvordan så du din egen præstation? Selvfølgelig var der nogle ting, jeg kunne have gjort bedre, men jeg synes egentlig, jeg gør det, jeg er god til. Styrer bagkæden så godt, jeg kan, og får forsvaret med stort hjerte, og bare ligner en, jeg gider være der. Hvordan har det været for dig vedkommende at kunne få chancen nu her? Altså, vokser man lige et par centimeter også til træning, at man ligesom viser, at man faktisk godt kan være med? Selvfølgelig gør man det. Fodbold det er et spil, hvor det handler om at bygge sin selvtillid så stort som muligt, for så præsterer man bedre ind på banen. Og jeg føler bare, at den tillid, trænerteamet har givet mig, og holdkammeraterne gør mig bedre hver dag, og også sørger for, at jeg ikke kommer op under skyerne, det er jeg bare utrolig glad for.